Bliver lige interviewet. Det er meget forskelligt. Hvor bliver det her lagt ud? Altså, hvis det var op til mig, så står jeg op med det samme. Op til en halv time. Maks 5 minutter. Altså, jeg vil jo gerne sige, at jeg gik op med det samme, men der går måske i hvert fald et kvarter. En standard, det kan sagtens være 20 minutter. Der kan sagtens gå en halv time, hvor vi sådan lige skal til at finde ud af, hvad vi skal se, og så bliver vi bare for trætte, så ser vi ikke rigtig noget. Længere tid, end vi bruger på at se filmen. Det kommer an på, om min kone er involveret. Nu bliver det pinligt. 10 minutter og 45 minutter. Der er godt gået 10 minutter. Det er alt fra 5 minutter til en halv time, ikke? Altså, det går jo lidt an på, hvad der sker, men det kan jo hurtigt tage lang tid, så... Ikke rigtigt. Nej. Ja, vasker ansigtet i badet, ikke? Nej, det er ikke rigtigt. 10 minutter, det er et safe bet. 5-10 minutter. Hvis det bare er hudcreme og sådan noget, så kan der vel ikke så mange minutter.